Hej med jer. Beklager, at der ikke har været nogen videoer her de sidste dage. Det har simpelthen været så intens, at der har bare været fuld knald på her de sidste par dage med rigtig mange debatter og uddeling og så videre, så videre, så videre. Det har været fuldstændig vanvittigt. Altså, det har været virkelig intens. Fantastisk eventyr. Hårdt, men spændende og sjovt, ikke mindst. Og det har været utroligt sjovt og fedt at møde jer. Og særlig mange af jer, der har været med til debatterne. Der har været god stemning, også på tværs af partierne. Der har været nogle gode debatter. Og tak til alle jer, som jeg har siddet til debat med i blandt panelet. Og det har også været super, super fedt. I morgen af dagen, der skal sættes kryds 1. november mellem 8 og 20. Der kan man gå ned og sætte kryds. Jeg håber, I har lyst til at overveje at sætte jeres stemme personligt på Mike Villa Fonseca. Jeg får brug for de personlige stemmer. Det gør jeg. Og i morgen, der, ja, så ser vi, hvad der sker. Jeg begynder at være sådan en lille smule spændt. Jeg tror, i morgen der er man mere spændt, og jeg håber, det kommer til at gå godt. Det er demokratiets dag, og ja, vi ses i morgen, og så ser vi, hvad der sker. Hej.